intro! Optagelse 301! Kør! Radio Ostebuks med chili-kompot og løgdippen med en knivspids med Grete Vestager præsenterer årets julekalender. Vinteren er så varm, og Günther han er klam. Hvem kunne ikke tænke sig i en svinekam? Jeg har ingen tarm, hvor fanden er min arm? Stop dog den i Jesu navn, satans lortelarm. Radiotid, du skal ikke skide. Du skal høre vores julekalender lige nu og her, yeah. Radiotid, du skal ikke skide. Du skal høre vores julekalender lige nu og her, yeah. Så, lad være med at pille det der. Så stop dog med at pille det der, please. I dette afsnit får I... Fucking stol, mand. I dette... I dette afsnit... Hvad laver du nu? I dette afsnit får... Tino stille! I dette afsnit... Fuck, det tager lang tid, mand! I dette afsnit får I ikke nogen introduktion. But anyway... Og ja, det er en reference til en, der skrev en kommentar til første afsnit. For at få mere at vide, så tjek kommentarerne til første afsnit. Det kan du sgu da ikke bare sige, det der! Du kan sgu da ikke bare sige, but anyway! Det er sgu da ikke nogen undskyldning! Nej, det kan du ikke! Det kan jeg da. Det kan jeg da godt. Skal du høre igen? But anyway... Nej, det ville være det samme som, hvis du kom og sagde, undskyld, men jeg har altså kørt din kone ned, og jeg vidste faktisk godt, at hun stod der, da jeg kørte frontalt ind i hende. But anyway, nej, for satan, det kan man ikke, nej. Hvordan ved du, jeg har kørt din kone ned? Har du kørt min kone ned? Tak! 3. december. Nu begynder historien. Hey Alexander, jeg har googlet julekalender, så vi kan finde ud af, hvordan vi laver en. Okay, jamen, det er da bare mega fedt. Ved du hvad jeg har googlet? Nej. Hvad er det? Jeg har googlet, hvordan man får Megan Fox med i en julekalender. Hvordan? Ja, hvordan har de tænkt sig at gøre det? Jeg ved det ikke. Jeg følger stadig ikke med. Men hvis du vil vide det, så følg med igen i morgen og få svaret i eventyret om 2015's julekalender.